Hvad så derude? God søndag og velkommen til episode 2 af What's in the Box. I dag skal vi kigge på boksen med PlayStation, DVD og Xbox på, så må ikke der er en god chance for, at det der rent faktisk er i kassen den her gang. Og nu må vi se, at der står brætspil på mit anlæg, så jeg ved aldrig. Så kommer der lidt musik henover. Ja. Der er nok en del af der har prøvet at spille Guitar Hero, og der skal man jo sådan bruge sådan en speciel controller som denne her. Og så har jeg også delvist en guitar. Det er så Aerosmith-udgaven, som der var trådløs, hvilket var ret nice i forhold til de gamle med ledning, som man rent faktisk kunne stå mere end 1,5 meter væk fra PlayStation. 2 controller. Må ikke der så mere PlayStation nede i kassen? Det finder vi ud af. En lille håndfuld. Der er noget Mortal Kombat, Shaolin Monks. Tekken 5. Men jeg er helt vild med Tekken-serien. Jeg synes, det er mega sjov at spille, og jeg synes, historien er ret grineren. Total Overdose, så vidt jeg husker, et dansk udviklet spil. Et eller andet. Tenchu Wrath of Heaven. Jeg tror, det er en anden form for ninja-spil. Bum. Mere PlayStation. Den her gang det giver lidt bedre mening i forhold til controllerne. Guitar Hero. Og det er Greatest Hits udgaven. Total relevans til min Aerosmith guitar, for der er fuldt selvfølgelig et Guitar Hero Aerosmith med. Så nogle af de der fede sange, som man godt kan lide. Som jeg godt kan lide. Og Guitar Hero 2, som jeg kan faktisk ikke huske, om det var det bedste. Naruto Ultimate Chronicles. Jeg har let rigtig lang tid efter et godt Naruto-spil, og det her, det var ikke en af dem. Og til gengæld, det her spil, jeg har aldrig været mere frustreret over et spil og elsket et spil på samme tid. Modsat mange moderne spil, hvor de rent faktisk fortæller dig, hvor du skal hen og hvad du skal gøre, så fortæller den her, der er stort set nærmest ingenting. Så jeg har brugt flere gange timer på at finde der, hvor jeg rent faktisk skulle være som mission. Og mange gange lidt sat, for man sådan lidt, er det det rigtige sted, jeg er? Og så lige pludselig, der var bossen, godt, det var, jeg klarede den, ja, det er rent nok. Jeg tabte til gengæld, fordi han er overpowered, og jeg har ikke. Yakuza, det kan jeg faktisk huske. Yakuza, det kan jeg faktisk huske, at jeg godt kunne lide. Det var mega sjovt. Og jeg kan ikke huske, om jeg spillede 2'eren, eller om jeg. Man kan gå ind på en bar og købe en dansk Carlsberg øl. Oh yeah. Naruto Ultimate Ninja. Måske. Fahrenheit, det er også et spil, jeg har spillet rigtig mange gange. Jeg har gennemført det rigtig mange gange. Helt vild med historien i det, og man bliver virkelig suget ind i det. Sword of the Samurai. Sidste håndfuld af PlayStation-spillene, hvad jeg lige kan. Nummer 1 mest spillet. Final Fantasy 10. Jeg har tudet til det. Jeg har været forelsket i Yuna, og alle drenge og piger har haft et crush på en spilfigur på et eller andet tidspunkt. Skal jeg ikke lyve? Så jeg er helt vild med at finde det igen. Jeg har faktisk savnet at spille det. Og tom. Nederen. Det er der nok også nogle af jer, der kender. God of War. Virkelig sjovt. Altså, jeg har endda spillet det på nogle af de sværeste grader, og tabt her meget, og været mega frustreret over det, men virkelig bare stadig været sådan en, jeg nægter, og gå ned i niveau. Og der er ikke engang achievements i det. Hvad sker der? Lad os se, X2, som vil være 12. Jeg har gennemført det, og det var en rigtig flad fornemmelse. Ja. B-roll material. SingStars 90'erne og SingStars ABBA. Så nogen der har SingStars, og så går der en karaoke i den. Der er jeg ikke specielt forskellig fra mange andre. Nej.
Digga du, digga dag, alla tittar på mig. Min PlayStation 2. Og som I kan se, så er det den lille slim-udgave. Så hvor sød den er. Den er simpelthen så sød. Og han fylder bare næsten det samme som et spil. Det er jo helt vildt. Jeg er tosset med det. Final Fantasy 10 ligger hernede i. Burn. Så kom der lige en håndfuld Xbox-spil også. Og der er lidt mindre til den, end der er til min PlayStation. Legacy of Kain, og det er Defiance. Otojitsu, der havde en meget fin æstetik og sådan nogle ting. Need for Speed 2, Underground, Splinter Cell, super fedt for sin tid. Evaluerende, det der lyder det overhovedet ikke et ord, der hedder det. Nytænkende af sin tid. Når man ikke kan huske det andet ord for innovation, så må man bare bruge det andet ord. Nytænkende. The Warriors, det har jeg gennemført, baseret på en gammel 70'er film, jeg er ikke 100% sikker. Jeg har aldrig set filmen, men jeg synes spillet er ret sjovt. Så meget, så jeg har 2. Mint Condition, det var et, jeg fik i fødselsdag eller julegave af min moster, fordi jeg havde ønsket mig at spille til min Xbox. Man se, nu havde jeg købt andet i forvejen, det vidste hun selvfølgelig ikke. The Great Escape, købt Beat It, aldrig gennemført det, synes det var super kedeligt. Mortal Kombat Deception. Det jeg godt kunne lide ved den der Conquest ting, der lidt RGP, eller roleplaying games agtige feature. Mortal Kombat Chess, det har jeg spillet også en hel del. Det er til gengæld. Jeg har spillet en hel del. Jeg elsker det. Jeg har gennemført det mange gange. Nok flere gange som Sith. Ja, og dem der synes at den nye Xbox One er stor og klodset, så har de aldrig nogensinde set den originale Xbox, og den fylder helt vildt meget, altså det... ja. Bum! Det var alt den her gang. Hvis du gerne vil se mere, så kan du eventuelt lige subscribe eller abonnere til mig, den der lille fine røde kasse nede i bunden der. Smid et like, hvis du godt kan lide den. Eventuelt del med dine venner og familie. For uden det, så håber vi ses næste søndag. Og I må have en mega fed dag.